Det her er Big Gameplay Guy. Og jeg spiller Battlefield 4 med. Med mig. Med Nick Nielsen. Jeg har ikke nogen YouTube-kanal. Nej. Det gider jeg ikke. Det gider jeg heller ikke. Jeg har det bare. Ej. Jeg vil gerne have. Og jeg vil gerne være populær. Som PewDiePie. Oh fuck. Det var god. Det synes jeg faktisk, jeg var meget god til. Ja, jeg tager en tank. Jeg tager en lille tanky monkey. Har jeg en lille bil. Der er en lille bil. Det er en bil Hej. til. Hvor er du henne? Ja, en tank. Jeg kan se dig. Det gør noget. Okay. Ja. Det er surprise. Okay, I like a bird. You want to see? I will. Woohoo! You become yay. Oh damn. I like that. The base. No? I like your moves. Oh, thank you. Thanks, bro. Der var miner. Oh. Du skal bare vide. Oh, damn. Explosions everywhere. Loading everything. You just need to know. It feels so good when you loading everything. Der var en raket. Hvorfor? I'm gonna murder you, I'm gonna murder you, I'm gonna murder you. Der var en raket mere. Nej, nu brænder min tank. Ikke hvor han er. Ja, jeg så ham. Jeg så den film. Skal jeg bombardere ham? Jeg bombarderer ham. Det er du din lille ham. Nej, jeg kommer til at tage sådan zoom, så du tænker på det. Ja. Det er Jeg skal lige nok ham. Det er Merlin. Skal lige nok ham, mand. Asje, you need to flick him. Okay, se ham. Master, I got the job. Kom her. Kom her, lille mand. Get in the job. Master, get in the job. Granat. Boom. Granat. Dø, den bil. Ja, så er han død. Jeg nok ham med den granat. Han skulle bare lave det. Man må ikke skyde efter Jakobamos. Eller som sagt, Big Gameplay Guy. Eller som sagt. Holy fuck! Ask why? Hej, Nick Nielsen. Hej, jeg kommer for at hente dig fra børnehaven. Hej. Og hjælpe de fattige i deres livssituationer. Nu skal han flækkes. Fuck, der var en ting bag os. Professionel. Var der en tank, sagde du? Ja. Ja, whatever. Endnu. Der Der kommer bare en til. Men. Det var godt lavet. Nick Nielsen der. Jeg holdt bare firkant ned. YouTube, det er sådan der, man kører bil i Battlefield og GTA. Ja, get the fuck out of my face. Nej. That's how I do. Det er sådan, man gør. Ja, den dør. Der er en tank. Og den skyder efter en af vores tanks. Jeg går lige herop, så skal jeg bare snipe. Okay. Og der er en opdateret der, tror jeg. Han skal i hvert fald flækkes, hvis det er. Ja. Han skyder. Der er nogen, der skyder efter mig.
Ja, Der er jeg nogen, flytter ham. der er nogen, der skudt efter mig, og så vender jeg om, så der er en mere. Men jeg nakkede ham. Jeg har 22% liv tilbage. Gemmer mig her. Og det er sgu da en skole. Er det en skole? Ja, det var en skole. Der er tavle. Jeg se, Holy fuck. hvad der er tegnet. Og der er et hus tegnet. Og sol. Og Holy motherfucking god. Over ved base B, der er sådan en tank. Og der er en mand med en økse, der er tegnet. Holy shit. Kom. Du kan stå bare og kigge på tegninger. Ja, der står også. Nej, jeg døde. Jeg stod og kiggede på tegninger, så døde. Det er fordi Battlefield 3. Men jeg kan ikke huske, om det var Battlefield 4 eller Battlefield 3. Så i kampagnen, så er der en skole. Jeg kan mærke mig selv. Hvordan er det, man når redeploy? Er det ikke? Ja, det er sådan, man gør. Okay, jeg skal kraftedeme lige se de der tegninger. Hvad? Jeg skal se de der tegninger. Færdig, mand. Hoja, parachute. Inde i bygningen. Han er her stadigvæk genakket ham. Lille tog. Okay, se. Nik. Vent, den der mand. Kan du se manden med øksen? Psycho. Ja. Dun. Vent, det der, det Der er er ret sådan en lille mærkeligt. and. Hvis man står her, og hvis man står her, så kan man ikke se noget. Holy crap. Ja, og Nick, jeg tror, jeg har fundet en easter egg. Hvad? En easter egg. Easter egg. Fordi når jeg gør sådan der her, så kan jeg se et eller andet. Sådan nogle mærkelige ting. Og hvis jeg gør sådan der, så kan jeg ikke se det. Og hvis jeg gør sådan der, så kan jeg se sådan nogle mærkelige ting. Mærkelig ting. Og det kan jeg desværre ikke se. Den er Skal meget man se. mærkelig. Mærkelig. Vent. Jeg hørte noget. Og den er fuck. Jeg hørte en beacon. meget ned. Jeg hørte sgu en beacon. Jeg hører nogen spurgte. What the fuck? Der kommer en op til dig. En, der kommer op. Ja, han kommer op. Get him. Get flæk, mand. Jeg var bange. Det var sådan lidt scary. Jeg kan høre en beacon. Et pærs. I got the chopper. Master, you need to get in the chopper. You want to join me in my beautiful chopper? Ja. Nej. Det lægger. Jeg kan Det er en lille helikopter. Nej, lille jetfly. Stop. Party rocking. Jeg prøver lige at skyde en helikopter ned. Back. I don't wanna leave the chopper. Wow. That's what happens when you just want to be in the chopper. Det der. Det er Nick, der lavede det her. That's what happens when you just Sniper. want to stop the chopper. Sniper. That's what happens when you just... Jeg bliver skudt. Nej, jeg døde. Han har et sejt emblem. Et drageøje. Det skulle da et øje, det der. Det skulle da et øje. Nej, jeg døde ham 3 gange. Det er kun ham, jeg døde af. Okay. Recon. Der er sgu en carbine. Jeg prøver lige at knække Nielsen. Det er Battlefield 4 her. ACW. Jeg venter på, at han respawner. I'm gonna take some tags. Only got 20 stools in my bucket. Jeg kan ikke synge. Nej, bare ikke dø. Puha da. Jeg må lige flyve rundt og se, om der er nogle helikopter eller jetfly, jeg kan nok. Hvis jeg kan. Det kan jeg.
skal ikke... Nå. Oh, that's how we know bitches. Oh ja, så nu ligner det mit våben til hardball. Jeg kommer lige hen til dig. Nå, du er jetfly. Okay. Dun dun. Nå, til base B. Dun dun. Dun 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 dun. Dun dun. Dun dun. Dun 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 dun. Der er en hej. Au. Var det dig? Ja. Døde du? Nej, jeg hoppede ud. Nej, jeg døde. That's what you get for being a chicken. That's what happens when you try to kill your friend. Holy. That's what. Kom Nå, så det vi var vist ikke. Der var sådan en livgang til Jeg kan se nu. Ah. Nå, det var ham. Jeg kunne ikke finde ham før. Så for satan. Så løber vi sgu. Knækker dem. Så slækker vi dem. Au. Shit, med en sindssyg pæk. Der er en sniper, eller han går rundt med en granatkaster. Eller granatpuster, eller hvad det nu er det hedder. Oh, damn. Ja, det er ham. Oh, damn. Dude. Oh, shit. Yes, jeg fik ham. Han kunne spille langt. Der er en til. Der løber over til venstre. Han løber ind mod den der base. Nej, jeg kunne... Jeg kan godt lide, du respawner, så dør du. Fire med... Ja. AS. Jeg bruger også det. Lille chopper. Det er 5. gang, jeg har helikopteren. Nej. Men anden gang, at min... Nej, 3. gang min helikopter, den døde. Undskyld ikke. Jeg er blevet bringet til det. I'm sorry. Nej, jeg skal nok lære mig at gøre det. Det er sådan ondt. Jeg skal nok lære. I'm gonna murder you. That's not gonna be good for you. Oh, damn. I'm gonna murder you. I'm gonna change team, you know. No! I'm gonna murder you. I'm gonna murder you. Oh, vi taber alligevel. I'm gonna murder you. Ja, jeg skifter ikke team. Ikke nu. Der er ikke... Prøv det er sgu da 5 mod 5. Det er 5 mod 5. Kan du huske ham der med det der øje ting, som en klæde? Ja. I got them. Er der egentlig ikke noget sådan der? Hallo, lille. Nej, hvis du står stille, vil du falde ned. Pussy. Jeg kan godt lide bare sådan en lille mand, der løber og kaster en granat på en tank. Og det er endda fra det samme hold. Det kan jeg med det. Hvad? Nej, nu har jeg ikke nogen granater. Hvad? Giv mig min granat tilbage. Jeg vil base C. Jeg vil base C. Lol. Den feel. Yes, vi kom. Nu er der en anden en ved base C. Mig og en anden sådan en ond. What the fuck? Jeg kommer. Der er du. Don't run. Kan du se den helikopter der? Hvad er det, den laver?
Oh. Ah! Men. I got him! I got him! I gotta murder you! I gotta murder you! I can't get up. Yeah! Party! Party forever and never. Ja! Det eneste jeg kan se, det er din... nej. Nej! Jeg sidder fast her, jeg kan ikke komme forbi. Ja! Det tager... Join the party forever. Er det sådan, man gør? Holy shit. Give me a hug. Come on. Jump on. Make it. Vent. Sådan der, det burde hjælpe. Oh. Men måske kommer du på den der sten. Den der sten. I need to call up this thing. You can carry in, motherfuckers. Yeah! Okay. We can. Fuck you. Nej. Tag BCD. Nej. Nå, jeg har lige lagt mærke til, at det sigte, jeg har på det her våben, det er det samme som det, jeg bruger til hardcore. Lol, du sidder stadig fast. Stadig herinde. Ja, fra før. Just right, you know. Øj, der. Så det der stunt, jeg lavede? Ja, det var virkelig sygt. Det kørte bare ind i det der tog, og så er det som om du bare fløj ind i toget. No. I make it for real, you know. That's how we do in the hverdag. Jeg kan se ham. Den er. Nej! Jeg står på tanken. Nej. Hvorfor gik jeg ind i den igen? Nej! Der er muligt, der prøver at sprænge mig. Jeg spawner på dig. Og jeg håber ikke, du lige min banan. Nej, når jeg kommer til at spawne på basen. Nej. Jeg kommer og henter dig med min bil. Du kan godt løbe imens, men jeg kommer bare med... I like to run. Ja. Nej. Du ved godt, sådan rundt omkring på jorden, ikke? Der er sådan nogle kasser ting, hvor du kan trykke firkant. Ja. Hvad gør de egentlig? Når de et eller andet sted, så er der sådan en bombe. Så det er sådan nogle til tanks. Heinrich Nielsen. Og der er en lille bil, hva'? Bare en lille bil. Kom her. Na. Dødt. Ja, Jeg får bare trist her, fordi så kan jeg... nej. nej, jeg prøvede mig for ham. Nej, I got flægten. Der er flægtet her. Og jeg tager lige den der bil. Så kan vi just right away. Fuck. I'm sorry. Ej, ja, det blev jeg bare nødt til at gøre. Det var alt hvad jeg kommer ned med. Stop. Nej. Du var bare så tæt på det. Nu er du ved at blive irriterende. I'm sorry. Jeg skal nok lade være. Ja, det ser du også før. Jamen, det var noget andet. Det var med jetfly. Godnat. Oh, fuck, det var en skid. Jeg troede, det var en
PC, det er ikke vores. Let's flække. Og så vil vi flække den. Nej. You can't do shit, bro. Nej! I'm kinda mad at you. Jeg tager den her bil. I want to get with you, you know? Cry, motherfucker. Because, what the fuck, eh? Nej. Der er ikke nogen, der styrer den. Stop! Nick Nielsen der. Hey. You can do shit, bro. No. You can do shit, bro. Og jeg hader at køre her. Nå, vi har alle baser. Elevator. Vi har lidt baser. Hvor er elevator? They noobs. They are noobs. Oh, I see you like to do the boom shakalaka in the grass. Oh fuck, get down. Chopper in the house. Get down. I'm using my night kicker. Hvor helikopteren er sådan lige på kortet. Jeg går bare op til base C. Det var så tæt på. Den der helikopter, ikke? Den løber Brix. Så mine damer her, så kan I se en helikopter, der løber Trix. Altså, den flyver. Og flyver langt væk. Og se. Den lander. Og jeg har ikke flere skud, så jeg kan ikke skyde den. Men jeg kan se et menneske derovre. Jeg tror, den var inde i helikopteren. Jeg vil se, om vi kan nå lige være venner med den. Det kommer jeg ikke til, fordi der er en, der bomber i helikopteren. Ja, helikopteren. Nej, ikke fly væk. Nej, helikopteren den er død. Wrong number. Vand på mig, lille mand. Måske kan vi være venner. Vi kan være venner. Den skyder efter mig. Nej, den har ikke flere skud. Nej. Nej. Han kan ikke være venner med mig. Nej, du ved godt, i de der huse, ikke? Der er de der trapper, de kan sådan ikke springe. Ja, prøv at gå ud af huset. Nej, han sprang huset, så er død. For jeg skulle til at gå op ad trappen. Så. Okay. Spawn et sted, så spawner jeg på dig. Okay. Så spawner jeg på base D. Okay. Nej, det gør jeg ikke. Jeg spawner lige der. Ej, pas på, jeg har et jetfly. Dun. Du er en lille vild, hva'? En lille... I'm sorry. Det var noget andet, det skal jeg også nok lade om at gøre. Det var et jet. Lille tanky monkey, hva'? Hvad er det for noget, hva'? Rick by Nickersmith. Nej.
Get wrecked by cool niggas. Og nu skal jeg nok flække ham for dig. Sådan der. Nu kan du spawn. Stille og tryk på mig. T-bagger. Jeg har tænkt. Jeg kan se nogen. Det gør du også. Han er lige der. Og nej, gør det. Flæk ham. Flæk ham. Da. Han er mit. Ja, man. Mit kill. Og det er røven. Det var... måske kan jeg valte den her helikopter. Hvis jeg skyder på den. Nej. Jeg tror, jeg skudte dig, Nick. Vi vandt det her, mennesker. Vi vandt. We the Chinese, Japanese, and vi vandt. Og vi Tak for at I så med. Hvor langt blev episoden? Det ved jeg ikke. Det kan jeg tjekke snart. Jo, jeg fik sådan nogle ting til tanks. Sådan nogle ting der. Jeg fik sådan nogle ting til helikopter. Og så fik jeg sådan nogle ting. Og så fik jeg et nyt våben. Kraftedeme. Og så... Det er YouTube. Det er YT. Så jeg fik 10 kills, og jeg døde 11 gange. Ja. Det må du stadig. Ja. Og tak for at I så med. Vi ses.